Det har været rigtig fantastisk at møde den der, altså de er så passionerede for at opnå nogle gode resultater og nogle forbedringer for os diabetikere. De var rigtig gode til at formidle deres forskningsprojekt, så det blev spændende og oplysende for os og, som brugere at høre om det. Og de var rigtig gode til at svare på de spørgsmål, vi stillede bagefter. Så jeg synes virkelig, det var spændende. Jeg tror, vi som brugere kan give forskerne noget i forhold til, om de er på rette vej. Altså i forhold til, om det er noget, vi kan bruge til noget. Når de møder os, så får de brugervinklen på. Og vi kommer jo til at stille spørgsmål til dem fra en helt anden vinkel, end deres kolleger gør. Altså projekterne var jo valgt ud på forhånd, så på den måde er der jo nogle forskere, der har været med til at vælge. Men det synes jeg jo også er rigtig godt i, at den der, altså at grundforskningen er på plads, og at der er nogen, der har ligesom valideret, at det her projekt det kan bruges til noget. Men derfra så synes jeg jo, at vi brugere blev 100% hørt. Og også, der var meget stor enighed i valget af projekterne.